Hej, jeg hedder Ole. Hvis du spørger mig, hvad den bedste peberkværn man kan få, det er, så er det en peberkværn af mærket Peugeot. Det synes de også i Mærko i Helsinge. Lad os prøve at se, hvordan det ser ud. Vi har købt den her peberkværn for næsten 400 kroner i Mærko. Vi synes umiddelbart ikke, den fungerede så godt, som den skulle. Jeg kan se, hvor meget peber der kommer ud her, når man drejer på den. Og vi tjekker lige, der er peber i den. Det er der. Derfor så gik vi til Mærko i Helsinge og siger, at det kan ikke være rigtigt. Vi har lige købt den dyreste peberkværn, jeg havde i butik, men den virker ikke. Nå, det var ikke så godt. Så i Mærko i Helsinge, de tager vores fine Peugeot peberkværn og siger, at de snakker med Peugeot peberkværnskonsulenten om det, og han siger, at den virker fuldstændig som den skal. Lad os prøve lige at sammenligne og se, hvordan en peberkværn til 25 kroner fra Rema 1000, inklusiv peber endda, hvordan den virker. Hvilken peberkværn vil man normalt købe? En peberkværn til 25-30 kroner fra Rema, endda inklusiv peber, eller en peberkværn fra Peugeot, som er købt hos Mærko i Helsinge, som virker præcis som den skal, siger både Peugeot og Mærko i Helsinge. Det var så en lille forbrugervideo om Peugeot peberkværne.